Der er ingen af der roser min hat. Hvad laver I? Har I set hvad er det, du har på næsen? Ja. Er det Rudolf, eller hvad? Du ligner en klovn. Rudolf. Det er da, fordi piger godt kan lide humor, så er der taget en klovnenæs på. Åh, det dufter godt, det der, jeg tænker. Ja, ja, hovsa. Hej, drenge. Fisk i hånden. Hej, Saki. Hallo. Jeg tænker, kom og byde vores gæst velkommen. Hvad så? Går lige og spiser tykke, før vi skal ned og lide humanlighed? Vi var i gang med at lave noget kylling. Jeg skal ikke have noget af det der. Okay. Jamen, det er sådan noget fitnesskylling. Jeg har ikke spist halvandet døgn. Jeg skal være klar og vinde den konkurrence. Så hvor hurtigt man kan kravle op og ned af stigerne med det her kylling. Jeg er gået og trænet. Ja, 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 men du skal her sagt tage lige noget kylling. Det er rigtig, rigtig godt. Jeg gider ikke have det kylling. Det er super godt for formen. Nej. Super godt. Jeg har svømmet 100 baner. Har du set, hvor stramt mine shorts sidder? Jeg skal nej. Så stor skal jeg aldrig blive. Jeg skal ikke have de XL shorts der. Jeg skal have mine egne. Jamen, det er 100 jo... baner her. Kom så, tak. Jeg vil ikke have det. Tag noget kylling. Jeg vil ikke. Spis! Jeg har gået og trænet i ugevis på den her vanvittighedskonkurrence. Jeg vil ikke kylling. Nej. Tag noget våd kylling. Okay, er der lavet fedtprocent så? Ja, det er jo fitnesskylling. Kom nu. Høj protein. Okay, så tager jeg det. Spis nu noget. Jamen, jeg er ikke sulten lige nu. Ah, okay. Ja, jeg har det prøvet. Okay, jeg skal nok spise noget på vejen så. Det er godt. Spændstig bryst på kyllingen der. Mm. Det er lækkert. Ja. Jamen, det er rigtig godt, ikke? Mm. Jeg håber, I spiser rigtig meget, så I er rigtig tunge, så I kan komme med over forhindringsbanen. Og er I klar, drenge? Lad os bare komme afsted. Woo! Jeg er den hurtigste ned af stigerne her og sådan noget. Okay, er det allerede nu, der er konkurrence? Nej. Okay, prøv med hurtigt tænde til nummer 3 lampe. Det var mig. Og nummer 4 lampe. Nej. Hvem var hurtigst tilbage til nummer 3? Okay, det var hurtigst tilbage til nummer 2. Hvem var hurtigst over? Hurtigst herovre, hurtigst herovre, hurtigst rundt om tårnet. Nej, okay. Nej, rundt om tårnet. Hvem var hurtigst herovre? Vi mistede Værsinger på vejen. Værsinger, han var for langsom til at være den hurtigste herovre. Ja. Sådan der. Så tror jeg snart, at jeg er den hurtigste dreng. Hvad tænker du lige set det der, hva'? Det er godt, at jeg røsterede et stigt stykke kylling, men det var... Det, jeg kunne godt tænke mig at dele noget kylling med hende nu. Hende der, hun skulle da godt lige... Skal vi lige... Jeg tror, jeg inviterer hende ind i cellen bag senere. Det ved du hvad, hvis hun havde en donationskiste, så havde jeg kækhylet den her. Nej. Ja, det skulle også være den eneste måde, du kunne få fat i hende på, det var det ved at give hende ting. Hun kiggede da her meget efter mig. Nej, så du ikke det der? Overhovedet ikke. Jo. Så du ikke, hvordan hun lige tjekkede den booty der? Det er helt klart sådan noget, man gør, når man godt lige vil have en el tæt på. Nej, det var da ikke alien. Det var Sakien, den der. Hun prøvede det. Hun lavede lige sådan en V med hænderne hen til mig, for lige sådan at indikere sådan en Værsinger. Hey. Er du analfabet? Det var et sæt. Det kunne alle da se. Nej. Det er to hænder til at lave. Man kan ikke lave et sæt med en hånd, fordi så... Nej, drenge, I forstår det slet ikke. Det form. Slet ikke. Jeg tror altså... Nej. I ved jo slet ikke, hvad I ville gøre ved hende pige, hvis jeg fik hende ind i cellen. Altså, jeg vil bare stoppe fodre hende med kylling, så hun ikke kunne komme ud af cellen igen. Jeg har taget alle kyllingen. Nå, okay. Så det er rigtig uheldigt, det der. Din strategi, den går helt i vask. Ja, jeg har stadig masser af kylling. Men, jeg er så overbevist på, at jeg vil kunne score hende. Nej. Jeg ved, at jeg vil kunne score hende bedst. Okay, og hvordan vil du overhovedet gøre? Bare stå og kaste kylling efter hende, til hun vil have dig? Jeg slår hende lige i hovedet med et stykke kylling, og så slæver jeg hende ind i cellen. Hvad er det for noget hundebord? Det er slet ikke sådan, man scorer en dame. Nej, det er den største kærlighedserklæring, man overhovedet kan give. Ja, det er sådan, du er endt herinde i fængslet. Nej, det snakker vi ikke om. Hey. Først. Så viser du hende din store flotte kappe. For eksempel, og så kan du sådan løbe rundt om hende, mens du siger gul. Det så jeg selv på anden plads. Bare fordi vi spiser kylling, så skal du ikke være en kylling. Nej. Ej, jeg slet ikke styr på damer, jo, drenge. Det her, det er altså... Hvad vil du så gøre? Jeg vil gøre det rigtigt. Ja, præcis. Hvad jeg tænker, Saki, han ved slet ikke. Jo, Nej, det ved han ikke. Nej. Så I tror ikke på mig? Nej. Hun kiggede mere efter på Esbjørn, hun kiggede efter mig. Hun kiggede på mig. Færdig basta. Det er fordi, hun er lidt skilleret, tror jeg. Jamen, det kan jeg også godt lide. Det er også okay. Det gør ikke noget. Meget skilleret, så. Ej, jeg drømmer stadig om hende. Nogle gange, når jeg ligger i min seng.
Du har ikke ligget i din seng. Du er lige gået forbi din klovn, altså. Han har jo ingen chance om det. Ingen chance. Nej, altså, hvad er det også med at vise kappen frem? Altså, det er der ikke noget i, du. Min store, flotte, røde kappe. Jeg tror altså mere på det der med lige at stikke en med kylling, og så slæve hende ind i jacuzzien. Okay, okay, fint. Så, okay, så lad det komme an på en prøve. Okay, vi lige her. Vi mødes her igen om 10 minutter. Nu får vi et stykke tid. Så går vi ud hver for sig. Gør os klar, og så prøver vi imponere. Ja, ja, ja. Det er fint. Det er og fint. Jeg kan godt lige skære ud i pap, hvad der kommer til at ske. Det, der kommer til at ske, det er, at 10 minutter fra nu mødes vi her. Så kommer jeg tilbage. Jeg har lige været væk i 10 minutter. Lige været ude og gøre mig klar. Det har I også. Så kommer jeg tilbage, og så går jeg med hende alene. Ah, det er... Altså, du går... Du skal ud og så øve dig på et eller andet, eller hvad? Er det det? Jeg skal da ikke øve, men jeg skal bare gøre mig klar. Jeg skal da gøre mig klar til en date. Ja. Jeg kan da ikke se sådan her. Hver ting, han skal ud og øve sig i 10 minutter. Hvad skal han? Han skal bruge 10 minutter på at finde ud af, hvordan han siger hej. Tror du, lige har snakket med en bifør? Ej, tror jeg ikke på. Det er et mandefængsel, det her sang. Oh, ja. Det har jeg faktisk. Okay, fair nok. Ja. Fair nok. Det får vi at se om 10 minutter. Om 10 minutter, så kan du bevise det. Ja. Vi ses om 10 minutter. Det gør vi en gang. Om 10 minutter, så tager jeg på date med hende. Ja, ja, det er også mig. Rigtig godt. Ja. Hej. Som om. Ja, hej, hej. Hej. Vel. De kan bare vinde, så kan de. Versing og Saki, hvad er det for nogle amatører? Altså, de ved jo overhovedet ikke, hvordan man scorer damer. Så håner de min metode. Jeg vil... Da, ha, Versinger. Ha, ja. De håner min metode, gør de. Og her siger man bare, at man lige vil vifte et stykke dejlig kylling for næsen på hende, så hun ligesom besvimer af den gode kyllingeduft, og så vil jeg lige tage hende med ind her i cellen. Det tror de overhovedet ikke på virker. Jeg skal vise dem, skære. Men altså, der er selvfølgelig også andre måder at imponere en dame på. Altså, det kunne vi måske godt. Altså, jeg er altså selvsikker i min sag her. Måske kunne vi i virkeligheden gå og vise, hvordan man kunne score en dame. Det ville være rigtig, rigtig fint, tænker jeg. Sågar kunne vi måske... vi kunne måske også lidt klare. For eksempel, det er op til... det første, du kan gøre, det er, at du skal dufte rigtig, rigtig meget mand. Så det her med at gå i bad, det går ikke. Det går simpelthen ikke. Bad, det er fuldstændig udelukket. Bad, det er no-go. No-go. Det skal være sådan, at når du kommer ind i lokalet, så er man ikke i tvivl om, at du er mand. Du skal dufte af mand. Virkelig meget mand. Du skal have samlet smag, som vi alle siger. Man skal have samlet smag i minimum 3 dage. Ja, det skal man. Det skal være sådan, at du kommer ind i lokalet, ikke? Når du kommer ind i lokalet, så kigger alle på dig. Alle på dig kigger. Hvis det sker, så ved du, at du har samlet den nødvendige smag, der skal til for at kunne imponere en dejlig dame. Og det kan man jo gøre ved mange forskellige metoder. Måske kunne jeg lige demonstrere det. Hvis du for eksempel bor på landet eller er i fængsel og har en gris, så kan du for eksempel bade sammen med din gris sådan her. Du kan også rulle dig lidt der, hvor grisen går og guffer og har afføring. Der kan du gå og rulle dig lidt her. Altså, det er en rigtig, rigtig god måde at gøre det på, vil jeg bare sige. Fordi så får du samlet rigtig hurtig smag og dufter rigtig dejligt af mand. Lynhurtigt. Der er selvfølgelig også den metode, at du lige kan tage noget kylling, ikke? Så læg det... der kommer vi herind. Så lige læg det rundt omkring sådan her, ikke? Men det skal være sådan en rigtig frityrestegt kylling, som bare dufter rigtig meget frityr. Og så kan du bare lægge det ned og så rulle... Sådan kan du også komme til at dufte rigtig, rigtig meget mand, og det er super. Det går rent hjem. Pigerne er vilde med det. Lad mig bare sige det. Pigerne er vilde med det. De elsker det. De elsker det. Altså, det er super godt, faktisk. Super godt. Der er selvfølgelig også andre måder, at du kan samle smag på. Lad mig demonstrere. For eksempel, måske lige inden du skal til på date, så kan du for eksempel lige vælge at løbe, det ved jeg ikke, sådan 10-15 kilometer sådan her. Så kan du bare lige løbe sådan her. Så løber du lige lidt rundt sådan her. Du kan eventuelt lige gå og tænke lidt på daten. Måske kan du da sige et par frække elgelyde. Sådan, ikke? Fordi så kommer du ligesom rigtig godt in the zone. Du er helt op at støde. Helt op at støde, simpelthen. Det bliver super godt, kan jeg godt sige. Altså, der bliver ikke et øje tørt, og jeg er sikker på, at du vinder daten. Altså, det er... De kan simpelthen ikke lade dig være. Sådan her, sådan lige en 10-15 kilometer, det kan du godt løbe. Men det er meget vigtigt, når du er færdig, må du ikke tage et bad, fordi så lugter du simpelthen ikke af mand. Du lugter ikke af mand, og damerne hader, når du ikke lugter af mand. Godt, nu har vi det på plads. Måske skulle vi snakke om, hvordan vi rent faktisk får damen med hjem.
Det tror jeg er en rigtig, rigtig god idé, fordi det vil jeg flux demonstrere. Prøv at se her. Det du kan gøre, hvis du ved, at damen bare er helt vild med for eksempel fitnesskylling, ikke? Så kan du gøre sådan her. Så kan du lave sådan en lille spor. Lille spor af kylling. Sådan en lille spor af kylling, sådan her. Prøv at se. Sådan her. Så lægger du lige et spor af kylling, og så gør du det hele vejen ind i din celle, eller din lejlighed, eller dit hus, ikke? For eksempel sådan her. Og så sådan her. Så gør du hele vejen sådan her. Hele vejen herhen. Prøv at se. Sådan her. Og det skal vide, at det skal op ad trappen, så måske skal du lige lægge en dernede, ikke? Og så lige herop. Og så lige herover. Bum. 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 Så er damen med hjemme, simpelthen. Det tror jeg nok. Så er der dame med hjem. Oh yeah, baby. Kan I se det? Kan I se det? Aha, aha. Hvem tror jeg lige, der vinder den date? Jeg tror også nok, det er mig. Oh yeah, baby. Men der er selvfølgelig også mange andre måder at gøre det på. Vi kan selvfølgelig også sådan lidt charmerende replikker, kunne man godt lige fyre af. Altså, damer er vilde med, når man kan sige noget tødt til dem. Altså, det er helt vildt med. Helt vildt med. Ikke nok med, at du kommer og dufter rigtig dejligt som en mand. Du skal også kunne tale rigtig mandigt. Og hvad er mere mandigt, end lige at måske prøve at læne sig lidt op af elgelyde? Elgelyde, det går rent hjem. Det er faktisk noget af... Altså, hvis du læser sådan en bøger om, hvordan du kan få damer, eller mænd for den sags skyld, så vil sådan noget som elgelyde, det vil være noget af det første, man bør prøve. Det er også derfor, hvis du går meget i byen, så ser du ofte mænd ude på mænd og damer ude på disco-dasko-gulvet, ikke? Eller oppe i baren, de vil forsøge som elgelyde, ikke? Vi kan lige prøve at gå ned og demonstrere på værsinger, fordi hvis det nu var, lad os sige, at det her var inde på disco-dasko-gulvet, ikke? Og jeg var rigtig interesseret i ham, så ville jeg gå over her sådan her. Og så ville værsinger ligesom vide, at jeg var interesseret, men hvis han skulle være i tvivl, så kunne jeg for eksempel lige gøre sådan her. Og så lige en snuser med jer sådan her. Så tror jeg vist nok lige. Du kan også lige smække ham lidt bag sådan her. Lige smække ham bag sådan her. Super fræk. Super fræk simpelthen. Det er en måde at gøre det på. Uha, der er selvfølgelig også, hvis du lige går sådan lige før en date og tænker, jeg er lidt spændt, jeg kunne måske godt bruge lidt mere selvtillid, eller jeg skal lige helt in the zone simpelthen, ikke? Så kan du med fordel sådan lige gå hen foran dit spejl. Skal vi ikke lige, hvis jeg lige går i F5 mode her, sådan her, ikke? Så lad os lege, at jeg står og kigger mig selv i spejlet, ikke? Så er det ret vigtigt, at du lige komplimenterer dig selv. For eksempel siger, El, du er simpelthen en dejlig mand. Damerne vil have dig, mænderne vil have dig, dyrene vil have dig, alle vil have dig. Du er simpelthen bare så dejlig. Du må aldrig glemme, at du er den mand i el. Det er sådan nogle små ting, man kan gå og sige til sig selv. Og det kan måske selvfølgelig godt være lidt svært for jer andre at stå i spejlet og sige, du er den mand i el. Fordi jeg er måske ikke mand i el, og det kan godt være lidt et problem, hvis I øver med den replik. Der skal vi måske bruge jeres eget navn. Men selvfølgelig, det virker selvfølgelig bedst, hvis man siger, at man lige går og siger, at mand i el, ikke? Det er klart. Så det kan, der kan I andre måske godt have lidt problemer med lige den her selvtillidsøvelse. Fordi ja, altså, hvis du ikke er en mand i el, så kan det godt være, at det bliver lidt problematisk. Ikke? Ja, det tror jeg. Det er måske ikke helt dumt. Eller, det er faktisk rigtig dumt. Åh, ja. Hvor sad den da også. Og så, men det er også det er meget, meget vigtigt, at du er oprigtig, når du giver de her komplimenter til dig selv. For eksempel, du er jo ikke det halvhjertet. Du er nødt til at sige det, så du tror på det selv. Altså, du skal bare sige, DME, du er satme så lækker, at der er simpelthen ikke andre, der kommer i nærheden af dig. Altså, hvis jeg havde muligheden, så ville jeg bare lige slæve dig med hjem og stoppe fodre dig med kylling, simpelthen. Jeg vil aldrig stoppe igen. Jeg skulle fodre dig så meget med kylling, at du ikke ville komme ud af døren. Altså, hvis jeg kunne gifte dig med mig, så havde jeg gjort det. Du er simpelthen bare sådan et dejligt elstyr, og det er... Ej, det er godt. Ej, hvad ville jeg ønske, at jeg lige kunne komme på date med dig, et mandiel. Ej, for satan, hvor er du lækker. Nej, og de frække blå shorts, du har, de labre mavemusler, og ja, dine overarme, de er så store, så... jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal gøre mig selv. Se, allerede så er jeg sådan helt hype på at komme på date. Jeg er simpelthen nu så klar til at imponere damerne. Der er ikke noget, der kan komme ned. Jeg dufter dejligt som en mand. Jeg har komplimenteret mig selv. Jeg har trænet, hvordan jeg skal tale til damerne.
Altså, det kan umuligt gå galt. Det er simpelthen fantastisk. Det er simpelthen fantastisk. Det er det altså. Det er det. Der er ikke noget, der kan få mig ned. Lige nu, der er jeg 100% sikker på, at det er mig, der vinder den date der. Det er 100% sikker. De andre, de har ikke en chance. Så kan Værsinger gøre, hvad han vil, og Saki kan sige, hvad han vil, men nej, det er 100% sikkert, at det er mig, der går med den dame der. Det ved jeg bare. Det ved jeg bare. Og I ved det også derude. I ved det. Det gør I. Og det kan godt være, at I siger noget andet. Skriv noget andet i kommentarerne, men jeg ved inderst inden, så dunker, banker jeres hjerte simpelthen. Det siger DME. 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 Jeg ved det. Jeg kan mærke det. Og tak skal I have. Tak skal I have. Det er super pænt, det er. Tak skal I have. I er simpelthen så søde. Tak. Tusind tak. Tak. Nå, Værsinger, har du fået trænet? Jeg er super klar. Jeg tror faktisk på nuværende tidspunkt, man kan sige, kald mig Dr. Værsinger, for jeg har i hvert fald en doktorgrad eller en PhD i scoring. Det er meget fint. Jeg skal i hvert fald på sygehus med det bøn, jeg får givet dig, når det er, jeg går med en. Jamen, det kan I så klare, I to tager på sygehuset, så tager jeg på date imens. Bøn. Ja. Ikke hvad? Der er ingen chancer. Jeg har været ude og snakket og set de bedste videoer, der eksisterer derude til, hvordan det er, man vender vejen til en dames hjerte. Jeg vil næsten ved med, at hvis jeg prøver at vise min skills på Boris Bot, så går jeg næsten få ham med hjem, selvom det har jeg ikke lyst til, Boris, by the way. Lad os se din total skills. Lad os lige se det der. Du virker så sikker. Er du klar til at komme alien? Ja, vi står lige og vurderer her. Okay. Altså, der er jo step number one, som er i den tætte familie med os, og homo sapiens har vi chimpansen, som nogle gange godt kan lide at finde på at kaste med lidt afføring. Han står og kaster med lort. Det er... Jeg ved ikke, jeg ser for meget Discovery Channel ham der. Nej, for lort på dig, ikke? Ad for helvede, Værsinger. Stop med at kaste med lort. Lort er steril, sådan er det. Det er... Hvem kunne du score og stå og kaste med afføring på dem? Boris, okay, åbenbart. Okay, det var måske ikke lige... Jeg har ikke... Okay, det var... så lad os se en af jeres. Hva? Har I måske en? Ja. Jeg kan også gøre det bedre, når du kan kaste med lort efter en. Så kan jeg lige forberede min næste i hvert fald. Du kan bare stå derovre. Altså, jeg har jo trænet op til det her i flere dage, fordi at jeg har faktisk ikke været i bad den sidste uge. Bare for, at jeg har samlet smag nok. Det er sådan, at man skal have sådan en meget mandig look, når man prøver at gå på date. Det er damerne helt vildt. Jeg tror, det var mit lort, der lugtede. Nej. Det er faktisk den aroma, jeg har samlet. Det vigtigste, når man går hen til sådan en, til Boris her, det er, at man lige går sådan her meget charmerende og siger, Boris. Og så skal man lave den her lyd. Og så sådan her. Boris. Og så tror jeg nok, han er klar til at tage med hjem. Okay, har I overhovedet styr på... Du skal ikke på noget som helst. Så det ikke, hvordan jeg snuste ham bag i? Han er helt tændt nu. Nej. Okay. Min tur. Nu skal jeg se her. Det er sådan noget, hunden gør. Okay, Vinny, først. Der er ingen af der roser min hat. Hvad laver I? Hvad er det, du har på næsen? Er det Rudolf, eller hvad? Du ligner en klovn. Rudolf. Det er da, fordi piger godt kan lide humor, så er der taget en klovnenæs på. Jamen, de kommer i hvert fald til at grine af dig. Det er helt 100. Ja, de griner ikke med dig. Det er det, du skal have. De skal grine med dig, ikke af dig. Okay. Så går du over så til Boris. Han har heller ikke grint længe. Prøv at gå over til ham. Så ja, der står jeg to. Og så der gik forbi to piger. De gik forbi dem. Jeg havde klovnen næsten på, så de kunne se, at jeg var sjov. Ja, det var rigtig sjov. så er der en anden, der lige peger og siger... Jeg har vel formodet, hun har sagt... ej, så I ham. Han var virkelig sjov og lækker. Så står hun og peger der og grint. Ja. Det, jeg tror ikke... Ja, det var fandme sjov, Saki. Den er grig, jeg kunne også godt grine. Nu skal jeg se her, og så med hatten samlet. Maletti. Hi boys. Skal vi se mine dance moves? Han er helt kold. Han er som en bot. Ja, han er overbevist. Han tør bare ikke lige vise følelser lige nu. Det kunne være, at du også skulle prøve at kaste med afføring, for det kommer tydeligvis ikke til at fungere. Nej, hvad er det der for flag på den baggrunden? Jeg gider ikke have dit afføring. Det er da ikke et flag. Kan I huske, jeg fortalte det her tidligere. Når det er, at min store, flotte, røde karpe, og så rende rundt og så, gul, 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 gul,
er der et dyr i dyreverdenen, som har perfektioneret det og udvidet en kæmpe fjerdragt. Og i stedet for, jeg kan jo ikke lade mig få et fjerdragt, og min kappe er sådan lidt begrænset, så vil jeg bygge sådan en her i stedet for, og så vise den frem i stedet for. Og så vil jeg tilføje den meget mandige lyd af gul. Og så er jeg helt sikker på, at hun er klar. Det er helt sikkert, Saki. Han er ikke lige så sjov som dig i hvert fald. Nej, præcis. Ja. Der var der en dance moves og min klovnenæse og min blodige humor. Og så kommer han med sit gatebike. Jeg synes, at mine dyrelyde, de var lidt bedre. Man var i hvert fald ikke i tvivl om, hvad jeg gerne ville. Ved dig, det er sådan lidt, det ved jeg ikke helt. Altså, okay, jeg er virkelig ikke presset nu. Jeg tænkte, okay, I går nok tilbage, så finder I på nogle rigtig gode teknikker. Ja. Skal vi også komme tilbage med en klovnenæse, eller hvad? Ikke noget med det. Okay, jeg kunne ikke finde mit Pokémon-kort. Men stadig, jeg har en level 100 karakter i World of Warcraft, og den tror jeg også, hun kan lide. Det, er der noget, piger godt kan lide, så er det drengene, der er gode til computer. Jeg bliver lidt, du prøver at give hende en gold eller sådan noget i World of Warcraft, det er et sark. Ja. Det er lidt heller ikke. Jeg kan da også godt carry hende op. Hele vejen op til 100? Ja. Og så har du tænkt dig at raid sammen med hende, eller hvad? Ja. Nej, det fungerer ikke, ved du hvad? Okay, ved du hvad? I dyreverdenen, ikke? Pingviner, jeg ved ikke om din dyreverden, Mia. I pingviner, de holder sammen i rigtig lang tid. Og det de så gør, det er, at de finder den perfekte sten. Den perfekte sten. Og så går de hen, og så siger de til den med, værsgo. Og så giver de den perfekte sten. Og hvis hun så siger ja, så får de en unge sammen. Okay, og prøv lige at se den her flotte sten. Ho, ho! Wow. Okay. Jeg vil lige give dig credit på noget, ikke? For jeg tror, det er bedre at give piger sten, især ædelsten, end lort. Det tror jeg, de sætter lidt mere pris på. Nej, jeg vil ikke have dit afføring. Nu stopper du. Okay. Prøv nu at høre, Værsinger. Du har tydeligvis ikke set det vigtigste dyreprogram. Altså, elge, de går lige over og snuser en anden bagi, og så er det om bag en busk, og så kan jeg godt sige, at så er der gang inden du. Ikke alt det der med at først at kaste afføring på en anden. Det gider vi ikke. Så sidder du der bag busken med en kikkert. Den har jeg ikke set. Skal vi nu snakke om, hvordan du kom i fængsel igen, eller hvad? Nej. Det synes jeg ikke, vi skal snakke om. Lad være med Boris mere. Nu, han er forført rigtig meget af min hat. Nu går vi udenfor, og så jeg har nemlig hørt, at den flotte nye lady står herude. Så skal jeg jo lige have mine ting på. Ja, men altså, skal vi vente på, at han får fældet sit flag, eller hvad? Jeg går bare på det. Jeg skal da have min fjerdragt med. Det er den vigtigste, det er min bedste redskab, jeg har her. Ja, så er man også. Det er det bedste, jeg kan forstå det. Påfuglen Værsinger, vil de kalde mig. Kom nu, Værsinger. Kom nu. Jeg er en påfugl, jeg trænger til at flyve. God med dig. Kast du med lidt afføring. Det kan jeg godt. Værsgo. Skriv det. Hvorfor står du lige tæt med? Hvor du over det hele? Okay, hun er ude et eller andet sted. Hun er derovre. Ja, der er jeg. Nej. Nej. Ja, det kan du lige, hva'? Ja, tænk blomsten. Nej. Ja. Altså, der er sikkert ikke noget af det der. Brian, han er jyde. Det er sikkert bare en kusine. Der er ikke noget der. Nå, så det er bare en lille fedt af kusinesamkomst. Jeg tror, det er ganske normalt, det der for jyder. Det er bare... Jamen, så lad os lige gå over... Tusker du, baby? Hvad står I kigger så mærkeligt for? Det ser rigtig spændende ud, det der. Står du der med familie? Hvorfor det? Saki siger, det er sådan, man gør i Jylland. Er det sådan en fætter kusinesamkomst, eller? Nej, altså, det er sådan, vi gør i Jylland med pigerne. Hvad gør I derovre? Altså på Sjælland? My lady, gør vi. Sådan her. Så bygger påfugle. Drenge, prøv at høre. Tag nu sten! Ej, prøv at... Altså, I har jo ikke forstand på piger overhovedet, nogen af jer. Gentleman-dansen! Har du set den, Brian? Det er en flot dans, Saki, men... Ja, det er det. Altså, du er lidt ligesom med piger. Eller nu bare... Fuck. Prøv at, der er ikke... I ved ikke, hvad han ikke stok er? Jo, det er saltindholdet brød. Hvis et æg bliver gammel, så skal det lige have sådan en stok, så det... Okay. Eller kyllinger bliver sådan Benjamin Button, altså de gamle bliver født som gamle, og så skal de hjælpes med at gå. Prøv at høre, jeg tager lige min ikke-kusine med over i træ herovre, så kan vi hygge os, det ved jeg ikke, så kan I lige fise, det ved jeg ikke, inden for jer selv og gør det samme også. Hej.
Kan I kys, baby? Hygge! Yay! Yeah! Yeah! Hey! Hvad? Hey, jeg har noget, vi kan hygge med. Nej, ikke i dag, jeg gider ikke. Nej. Åh, okay. Jeg har nemt knogler her. Hey, ved I hvad? Hey! Inden jeg tog afsted, jeg satte jacuzzien på 45 grader. Vi kan hoppe i jacuzzien. Ja, lad os gøre det. 45 grader. Hvor meget 45 grader er. Det er så varmt, at vi ikke behøver badebukser. Hygge! Yay! Tror jeg også, de er jacuzzi, de to der? Det kan da godt være. De vil med? Ja, det kan da godt være. Altså, vi må næsten spørge dem en eller anden dag, om de vil med i vores jacuzzi. Ja, det kunne det godt være. Jo. Så er der bare ikke så meget plads. Endnu. Sådan der. Boom. Er du med, Elien? Ja. Jeg tror, nu har vi også lige været på jagt efter damer. Nu skal vi se her. Så, boom, den tager man lige af, når man er indenfor. Hatten der. Ja, nej. Nej, jeg har den ikke af. Nu ser du, hvor vanket ud. Du har ikke været her. Boner. Jeg har næsen af. Ja. Hvor er det, jeg får dine boner? Jeg gider have dine boner. Kan du komme ikke med at stå og prikke mig med den der? Skal I ikke have et stykke kylling, dreng? Nej, du stopper med det der. Vandet bliver lidt gul, dreng. Nej, han står og pisser i puglen. Ja, det er vildt fedt. Nej, helt sammen tissen op. Nej. Ej, jeg vil ikke have dit tis ud over det hele. Ja, tag det nu. Tag mit tis. Stop med tisset. Jeg har ikke fået noget tisset. What? Men... Okay, op i poolen igen. Okay, nej, jeg har tisset. Sådan der, du holder det. Du har tisset sidst. Ja, jeg har tisset nu, det er fint nok. Jeg gemmer det til senere. Præcis, fordi apropos senere, kan jeg se udenfor, ikke? Det er blevet lidt småmørkt. Ja. Jeg tror altså ikke... Hvor er mandighedskonkurrencen i dag? Nej. Er det godt, at vi lige nu til at skyde det en dag eller to? Skal vi sjove jacuzzien? Det kunne jeg godt. Ja. Jeg har gjort det før. Jeg vågnede helt op, jeg var helt rynket som rosin. Fordi du gerne vil have druknet mig inden i morgen? Nej. Nej, skal nok få mandighedskonkurrencen. Det er bare sove lidt. Okay. Ja. Jacuzzien er stadig. Jamen, så lad os tage mandighedskonkurrencen næste gang. Jamen, lad os gøre det. Det gør vi. Jeg sover herovre ved siden af Saki. Ja, sådan ind. Mm. Så er det over i dit afføringshjørne. Ja. Og se, I ved ud. Ej, lad være med. Hey, vent lige, det der med at lugte og sådan noget, var det ikke det, der var trækket? Åh, nej. Kul. Okay, I er tosset. Nej, han tisser igen. Nej. Jeg skynder mig at lukke nu, inden han... Sådan der. Godnat. Godnat. Kan I have det rigtig godt, og tak fordi I sad så med. Så vil jeg gerne like. Vi laver mandighedskonkurrence næste gang, det bliver super hyggeligt. Godt. Eller lad være med at tisse på mig. Farvel. Farvel. Hej.